Hej, jeg hedder Jan, og jeg står her foran Ruths Hotel, og vil gerne lige demonstrere noget for jer. Vi har nemlig her på Ruths Hotel, der har vi fået nogle nye pudseklude. De ligger på alle værelserne, og de kan selvfølgelig bruges til at pudse briller eller til iPads, men det er faktisk også sådan en magisk pudseklude. Prøv at se her. Her kan I se. Det er jo meget bedre. Pudsekluden kan også bruges konstruktivt i køkkenet. Prøv at se her. Og voilà, det er jo ren magi. Og så skal man så passe på, hvad man bruger pudsekluden til. Det kan altså have en kraftig effekt. Prøv at se her. Og lige pludselig har man kun det skæg, man selv laver. Ha' en god dag. Hej hej.